den. Ja. Det er godt, du ikke har pelsen på. Det er sgu et godt billede, I kan få det her. Hvad nu? Er du sur? Så. Hvad siger du? Kan I ikke smide nogle æbler ud til dem? Jeg sagde, hvor mange på hunden. Så du. Jeg er sgu da ikke så glad. Det var det sagen. Skal vi få trække os lidt? Det kan godt være, at vi skal... Jeg skal ned og så tage det uden for hegnet dernede. Så du. Hvis jeg går den her vej, så går I. Så du. Går I bare ned, så holder jeg ham væk. Så du. Så. Ja, det er kraftigt med sur, du. Jeg kan godt forstå, at den er sur. Du. Jeg synes, du så lidt bleg ud, Lene. Vi går ind på den her side. Lad mig komme hjem i studiet igen. Ja, lige præcis. Og der er en hund her. Vi går ned her. Skal vi ikke gøre det? Jo, jeg skal. Det er nok bedre. Der var der lidt godt til jul.